Claus, i morgen spiller I landskamp 1-3 mod Tyskland. Hvad er det overordnede formål med de her landskampe? Jamen, det overordnede formål er helt sikkert, at vi skal ned og prøve nogle af de unge spillere. Nogle af spillerne, som normalt ligger med på landsholdet, skal få mulighed for at komme ned og repræsentere Danmark og spille nogle af de her kampe, som der er rigtig lærerige for dem. Som de ikke altid får lov at være med på, før de bliver rigtig, rigtig gode. Der er også en anden ny ting, nemlig at Jonas Rasmussen er kaptajn. Det er ikke et begreb, jeg har hørt om tidligere. Er det en ny ting, eller? Nej, vi kunne have kaldt det meget forskelligt, men Jonas er med. Jonas er hvad kan man sige, den ældste og rutinerede spiller, som vi har taget med, og det har vi simpelthen gjort for at han har en rolle til at være med til at give nogle af de unge spillere noget. Plus at han har fået en ny marker, så der er en god mulighed for ham selv at komme til at spille nogle testkampe med sin nye marker. Og nu nævner du selv det nye markerpar, Mads Conrad Petersen og Jonas Rasmussen. Du har set dem lidt til træning, de har ikke spillet nogen turnering. Hvordan ser du dem som par? Jamen, som jeg også er inden vi satte dem sammen, så er jeg fortrøstningsfuld med det par. Jeg synes, at de har begge to en spillestil, som ligger tæt op ad hinanden, og en spillestil, som jeg tror kan blive god for dem som en konstellation. Og de virker også begge to til at være rigtig ydmyge over for situationen og klar på at give den fuld gas, og så må vi se, hvor langt de rækker. Og de andre spillere, der er med, Nana Brusula har været lidt skadet, Joachim Persson har været skadet. Hvordan er deres muligheder? Jamen altså, det er jo en super mulighed for at komme tilbage og ligesom teste dem, hvor langt er de nået i. Det har været hele tiden planen, at de ikke skulle stå og formtop til den her tre kampe, men at det er jo en del af deres for Joachim hans træningsforløb og for Nana hendes genopstræningsforløb, er det en led i det. Og det bliver en fin test at se, hvor de er henne lige nu, og det bliver nogle gode kampe for dem. Vi har et andet indslag liggende på vores hjemmeside omkring Joachim og dig. I står og snakker om noget startopstilling. Hvad var det egentlig, I talte om? Jamen, Joachim er jo slet ikke ind omkring startopstillingen. Ikke sådan, at han har noget at skulle have sagt i hvert fald. Nej, det er jo kaptajnen, og så er mig, der sætter holdet. Men for Joachims side var det mere, at han kender det tyske hold. De har lagt noget ud på nettet i går. Og vi er ikke helt sikre på, at det er sådan, de spiller. Joachim har hørt nogle rygter fra hans bagland, og nu må vi se, hvad de... Vi har lidt en idé om, hvad de kommer med, men vi kan ikke rigtig gøre så meget. Altså, vi har nogle små konstellationer, vi kan ændre lidt på, ellers så er det meget fikst, dem vi har til at spille. Nu var det faktisk også den tyske startopstilling. Nå, det var det. Jeg mente. Men hvordan ser du muligheden sådan sportligt dernede? Hvad er det, I får ud af det? Udover at teste de unge, som du siger, de får en chance. Hvad er det ellers, I sådan får ud af sådan nogle landskampe? Jamen, det vi skal bruge det primært til, det er, at vi skal gøre de unge klar til at stå endnu bedre rustet til, når de kommer med i Thomas og Jubekop for eksempel, regi eller Sudirmakop for den sags skyld, altså verdensmesterskaber for hold. Vi skal ruste dem til at kunne, at de ikke er nervøse, så nervøse i de situationer, de kommer ud fra senere hen i deres karriere, og vi skal også prøve at give dem noget erfaring, og det er jo derfor for eksempel Joachim er med, eller Jonas er med, til at give noget erfaring til de yngre spillere, som er med. Og så lige til sidst, hvad er det for et tysk mandskab, vi så skal møde? Jamen, så er det et lidt blandet tysk mandskab. Der er nogle stærke spillere med. Der er Max Wibler med, for eksempel. Der er en kinderfar, der med, tror vi, der er med også. Og en Fuchs, Michael Fuchs, som har spillet i mange år nu også. Men det hold, som de egentlig også rejser rundt med til turneringerne, der er nogle af de spillere, der er med. Så det bliver spændende hold at spille mod. Vi skal ned og gå efter sejren, selvfølgelig. Tak skal du have. Held og lykke. Tak.